Hej og velkommen til anmeldelser af YouTuber. I dag har vi en YouTuber, som vi skal kigge på. Og som sagt, så er det bare min mening. Det betyder ikke, det er rigtigt eller forkert. Det er bare, hvad jeg synes om ham. Og der er en link til ham i beskrivelsen. Både en link til ham og en link til, hvordan I kan deltage. Og der er faktisk ikke flere, som der deltager lige nu. Super, super ærgerligt, men sådan må det jo bare være. Så det er slut med anmeldelser af YouTuber lige nu. Så ja, lad os bare gå i gang. Og YouTuberen hedder Nick Splash, og du laver gaming-videoer. Og jeg synes faktisk, at du gør det rigtig, rigtig godt. Den første video, som jeg kiggede på, det var en livestream, som du lavede, som jeg synes, der var faktisk var rigtig, rigtig underholdende. Du tog fans og spillede sammen med. Jeg synes, du gjorde det rigtig, rigtig professionelt. Du snakkede til folk og så videre, så videre. Og det var en fin video. Og så har vi så flere betjente kidnappet. Dan, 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 dan. Og den synes jeg også var rigtig, rigtig underholdende. Lydkvaliteten er rigtig, rigtig god. Og du snakker også rigtig, rigtig ud til publikum. Du har en kammerat, som du har også med. Og jamen, jeg synes faktisk, det hele går rigtig, rigtig godt med den. Og det er det samme som Valerian dansk med din kammerat, jeg vinder. Og jeg synes bare generelt, at du laver nogle rigtig, rigtig gode videoer. Jeg synes ikke, der er noget, som der er dårligt lige pt. Måske være en lille smule mere aktiv. Måske lave nogle flere videoer, det ved jeg ikke. Du har lavet den der The Hunt, den kiggede jeg desværre ikke på. Men jeg synes faktisk, at du gør det rigtig, rigtig godt. Så er der faktisk ikke mere at sige. Så det var anmeldelser af YouTubere. Som sagt, så det er altså den aller sidste video, som jeg kommer til at lave lige nu. Jeg ved ikke 100% hvordan jeg skal anskaffe flere til at deltage. Det er rigtig, rigtig svært for mig, synes jeg. Selvom jeg deler den på en hel masse grupper, så der er ikke nogen, som deltager. Det kan være, at det er på den måde, jeg skriver til folk, eller at det er, hvad jeg siger i videoen. Der er rigtig, rigtig mange sådan misforstår med, jamen, hvad for nogle videoer må komme op. Lige pt, jamen, så må alle deltage. Om du laver dansk videoer, engelske videoer, så må du gerne deltage. Jeg tager helst de to, svenske og sådan noget, det er ikke lige mig, men fuck det. Jeg tager stort set alt, om det er musik, gaming, om du laver spil eller whatever. Jeg kigger på det, og så må jeg så tage det, som jeg ved, hvad jeg godt kan lide at kigge på. Det er jo det, som almindelig af YouTuber går ud på, hvad jeg kommer op med mine meninger. Så et eller andet sted, så må I have en pragtfuld, pragtfuld dag, og det her, det er den aller sidste almindelig af YouTuber, jeg kommer sikkert til at lave en til, hvor jeg lige siger, at jeg laver anmeldelser af YouTuber, men det ved jeg ikke, men det er bare, ja, det ved jeg ikke. Men I må være til at have en pragtfuld, pragtfuld dag. Farvel.